Jeg bliver nødt til lige at forklare en ting. Der er nogen af jer, som har sagt, at jeg spiller en lille smule toxic, når jeg spiller i Rocket League, eller for den sags skyld også Fall Guys. Jeg bliver simpelthen nødt til at sige, at der er forskel på at være toxic og så være analyserende. At være toxic ser sådan her ud. Nu, hvad laver du, mand? Du kunne sgu da godt lige ramme den bold der. Det var mega nemt. Åh, du scorede det. Hvad laver du? Du er dum, jo. At være analyserende ser sådan her ud. Okay, ifølge mine beregninger, så har han altså nu misset 3 ud af 5 redninger på vores mål, hvilket vil sige, at det står 3-0 til modstanderen. Men prøv at høre, det er helt okay. Vi skal bare lige spille lidt mere defensivt, sådan så vi er sikre på, at der ikke kommer flere mål ind på os. Forskellen på de to, det er, at jeg faktisk er helt okay med, at folk de misser. Jeg vælger dog min spillemåde, altså enten defensivt eller aggressivt, ud fra hvordan min teammate spiller. Giver det mening? Så hvis min teammate for eksempel ikke rammer særlig mange bolde, så er det, at jeg vælger at spille defensivt. Og det er ikke noget ondt eller noget toxic ment, når jeg siger, at en spiller ikke nødvendigvis er særlig god. Det betyder egentlig bare, at jeg skal spille mere defensivt. Og det er meget normalt at spille sådan, når man random queuer med folk, som man ikke kender. Hvis man ikke kender deres spillemåde, så er det meget vigtigt, at man ligesom kan analysere og sige, okay, er den her spiller god eller er han dårlig? Hvis han er god, så kan vi godt køre med op og være aggressiv med ham og få en masse mål. Hvis han ikke er så god, så bliver man nødt til at spille defensivt. Så nej, jeg er ikke toxic i Rocket League. Jeg bliver ikke sur over, hvordan folk spiller eller noget som helst. Jeg prøver egentlig bare at sætte mig lidt ind i, hvordan deres spillemåde er. Og jeg er meget ked af, hvis det fremstår toxic eller noget som helst i nogle af mine videoer. Jeg vil bare lige sige det, fordi der er nogen af jer, der har kommenteret på det. Så nu giver det forhåbentlig mening. Ja, Judix, nu giver det meget bedre mening. Fedt at høre. Og lad os så komme i gang med den her Rocket League video. Velkommen til endnu mere Rocket League på kanalen. I dag skal vi prøve en lille challenge, og det er, at vi hopper ind i en unranked match, eller vi hopper ind i nogen unranked match, og så skal vi simpelthen prøve at, altså, hvor vi kun må score, hvor vi freestyler. Det bliver lidt svært, tror jeg, og måske bliver min teammate sure på mig, det håber jeg ikke, de gør, men vi må altså kun freestyle, altså lave freestyle mål, og hvis vi ikke kan freestyle, så må vi simpelthen ikke score. Altså, det er i hvert fald challengen, vi spiller altså unranked, så spillerne er ikke så gode, fordi jeg tør ikke rigtig at spille ranked, når vi laver den her challenge her. Men ja, det bliver i hvert fald mega, mega sjovt. Hvis I godt kan lide den her video, eller hvis I gerne vil se mere Rocket League generelt, så smid gerne et kæmpe like på den her video. Det kan være super, super nice i hvert fald. Og inden vi også lige starter, så kommer dagens subscriber som altid lige op på skærmen her. Og ja, hvis man godt selv kunne tænke sig at poppe op og blive dagens subscriber, så kan man lige trykke ned og abonnere i hvert fald. Det kunne være super fedt. Husk at trykke på klokken også, det er meget vigtigt. Og ja, lad os dog så hoppe ind i et unranked game og se, om vi kan freestyle og lave en masse mål. Alright, vi er simpelthen i gang. Der er, ja, vi spiller 2v2 egentlig, og jeg håber, okay, den er faktisk god, den her. Nej! Nej, kom nu! Åh, mand, okay, vi prøvede allerede. Det var det var i hvert fald et forsøg. Jeg ved ikke helt, om det var andet. Det tror jeg ikke, det var. Det var ikke lige et særligt godt forsøg. Lad os prøve at skyde den op ad væggen der. Og han har den måske der. Ja, okay. Kan han lige hakke til den? Prøv her, jeg må ikke score. Prøv her, jeg må simpelthen ikke score, medmindre jeg freestyler. Det er jo ikke et freestyle mål, men det var altså også ham, der scorede. Okay, vi kører op i bolden her for lige at ja, vi kan lige få den lidt hurtigt, sådan der den kommer over på vores banehalvdel. Jeg tager noget boost, og så skal vi lige se, om han kan defende. Lad os prøve at se, om han kan det. Det kan han godt. Okay, scorer han nu igen? Okay, jeg håber lidt, han skyder den ind over. Jeg flyver allerede nu, tænker. Okay, det skulle jeg måske ikke have gjort. Det skulle jeg måske ikke have gjort. Vi har ikke noget defense. Han skyder den ikke lige ind over. Det er også helt okay. Vi skynder os egentlig bare tilbage. Og ja, vi hopper her for lige at predict. Han tog den så slet ikke. Det var lidt mærkeligt. Der. Og åh nej, det er ikke godt. Har han den? Please have den. Please. Han har den simpelthen. Perfekt. Kan han skyde den ind over? Kan du gøre det, Marker? Kan du? Han har ikke gjort noget endnu. Okay, vi spiller også unranked, så folk er ikke nødvendigvis de bedste. Prøv at se. Han kører tilbage på mål, selvom jeg er. Okay, det er on. Det er helt okay. Men vi kører op efter den der. Okay, jeg skyder den lige op i luften. Never mind. Jeg ved ikke helt. Jeg prøver lige at... Hov, never mind. Kan du skyde den over til mig? Kom nu, Marker. Please. Ja, men jeg tror ikke, nej, jeg har den ikke. Prøv her. Det er meget svært at freestyle, når der ikke kommer noget indlæg. Kommer der en indlæg? Han scorer selv. Det gjorde han ikke. Okay, det er i orden. Det er helt i orden. Prøv her. Vi skal bare prøve freestyle. Nej, jeg kommer til at score. Nej, please red den. Please. Nej, jeg kommer til at score. Ej, det var også et dårligt mål. Det var et mega dårligt mål. Prøv lige at se. Prøv her. Jeg vil ikke engang score der. Prøv at se. Altså, jeg lavede ikke engang sådan en side roll eller noget som helst. Jeg vil legit ikke engang score, og så kommer den ind alligevel, selvom de godt kunne redde den. Well, det her det er unranked i en nødskal. Altså, ja, vi har frit mål her, og han tog den. Okay, jamen, det er fint. Prøv at høre, han tager målet. Jeg må ikke score, jeg må virkelig ikke score. Selvom vi kommer til at score en gang, altså, det kan jo ske. Jeg skal være sorry til mig. Prøv at høre, det er helt okay. Du tager den, jeg går efter den her. Og så håber vi på, at vi kan få lov til at freestyle. Det kan vi ikke på den her, tror jeg. Han misser også den der. Okay. Hvad han tænkte sig at gøre? Han tænkte sig at ramme den der. Det har han. Men vi har den også. Og så please skyd den op i luften. Hvad laver min teammate? Prøv at se. Vi tager den. Ja. Det er rigtig godt. Det er... Nej, hvad laver jeg? Jeg failede big time. Jeg vil have... hvad hedder det? Lavet et eller andet sejt. Okay. Please op ad væggen. Ja, og... teammate, hvorfor kører du ikke op efter den? Hvorfor? Åh, mand. Hvis han bare lige... prøv at se, hvad laver de? Oh my god. Okay, hvis han lige får den ind over.
Kom nu, vi skal lave et freestyle-mål. Jeg vil have et freestyle-mål. For pokker da. Bare lige et. Okay, okay, kom så. Det her, det kan vi godt. Det kan vi godt. Nej, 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 nej. Jeg scorer, jeg scorer. Det var, sorry, sådan der. Vi bliver nødt til ikke at score, for det var altså ikke et freestyle-mål. Vi bliver nødt til lige at fjerne det mål der. Kom så, ind over. Ind over til mig. Ja, og så. Åh, oh, mand. Øv, øv, øv. Jeg kører lige. Nej, no, nevermind. Den tager jeg, den der. Åh, oh, ja, og så. Ja, han scorede ikke den der. Okay, vi bliver så nødt til at prøve at få et indlæg. Okay, den kan måske være god, den her. Kom nu! Ja! Nej! Øv! Ah, men altså, prøv at høre, jeg bliver nødt til. Jeg scorer ikke, det gør jeg ikke. Han må score, det er fint. Han scorer simpelthen ikke. Okay, jeg skyder den ind i ham. Hvis han. Ah, oh, mand, altså prøv at høre. Det er easy mål, det her, men det er mega. Ja, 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 ja. Og der. Jeg ramte den der, men ikke særlig godt. Okay, hvad hvis vi gør sådan her? Bum. Nå, ja, det er meget svært at komme op i luften med den bold her, føler jeg. Okay, kom så. Nu er det simpelthen nu. Nu er det simpelthen nu. Der. Og der. Kom så. Ja. Der. Nej. Prøv at høre, det var ikke engang freestyle. Jeg prøvede legit bare at airdribble, men det var virkelig elendigt, for jeg havde næsten en boost. Nå, nu har han et gratis mål. Okay. Det er godt det her. Det er godt. Op af siden. Der. Nej. Ej, det scorer jeg ikke på. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Please ikke score på den. Godt nok. Okay, jamen hvordan gør vi lige det her? Vi skal lige time, hvordan, altså fordi den skal jo op til et indlæg, før vi kan freestyle, skal den ikke det? Med mindre, måske har jeg en anden idé, jeg har en anden idé. Hvis vi nu gør sådan her, vi venter lige på, at den triller ned til os, sådan der, ja, og se, så gør vi sådan her, bum, og så, nej, han ramte den, desværre, vi kunne ikke lige loop den op i luften der, men det var ellers tæt på. Okay, kom så, kom så, der, nej, prøv at høre, den kan jeg ikke, jeg kan ikke score på den der, this, I'm sorry, vi må ikke score på den, det var ikke freestyle, det var det ikke. Skal vi lige, kan den komme op i luften, kan den komme op i luften, der er ikke noget at gøre, der er ikke noget at gøre, det er sindssygt svært at få freestyle mål, når folk ikke kan lægge den op til en. Vi prøver noget andet, og vi prøver simpelthen at spille 3v3, jeg håber på, at det her, det kunne gå lidt bedre, vi er faktisk op i angreb lige nu, og kan de skyde den ind over, det kunne være rimelig nice, okay, den er ikke så højt ind over, okay, den kom opad der, men jeg tror lige hurtigt, vi gør sådan her, og så, vi gør sådan her, der. Og der. Nej, hvorfor tager han den, bro? Okay, vent. Vi kunne måske. Nej, der er ikke noget at gøre. Vi skal have noget boost. Please op i luften. Ja, godt nok. Okay, vi skal lige have den lidt højere op, tror jeg. Det bliver den nødt til. Kan den lige. Ja, den er god. Den er god. Den er god. Den er god. Nej, jeg misprøver. Den lå perfekt. Den lå perfekt. Og så fejler jeg mit freestyle. Men altså. Okay, herover til mig. Ja, og der. Nej, prøv at høre. Okay, jeg bliver nødt til at træne lidt mere på den her freestyle. Det er ikke så godt det her. Kommer den ind over? Kommer den ind over? Der. Kom så. Nej. Nå, han scorer alligevel. Så det er okay. Men det var ikke et freestyle mål. Den er der. Der. Ja. No way. No way, hvis den går ind. No. Ej, det var ærgerligt. Okay, men den går ind til gengæld. Ej, den skulle jeg have ramt. Prøv at høre, det havde været så sindssygt den anden der. Det havde den virkelig. Der. Sådan der, bare lige for at forvirre dem lidt. Og vi har ikke rigtig særlig meget boost. Så jeg tror lige, vi henter noget boost. Og så. Der, kom så. Nej, jeg missede den. Ej. Det er umuligt det her. Jeg er så dårlig til freestyle. Det er jeg virkelig. Okay, please loop den op i luften. Ah, den er ikke helt god. De rammer den. De misser den. Okay. Det er ordentligt. Altså, de er et helt team, kan I se. Så ja, det er lidt mere. Okay. Den tager vi lige med ro, den her. Og så der. Nej, jeg predicted den forkert. Det var ikke lige frem det bedste den bedste prediction. Okay, vi går lige ned og defender her, bare lige sådan, så de ikke scorer, selvom vi har tabt. Men jeg er sådan lidt ligeglad med at tabe. Vent. Hvis han lige får den op i luften, så freestyler jeg til. Nevermind, de lod den ramme gulvet. Så yes, næste game. Vi er inde i næste 3v3 game, og vi håber på nogle gode oplæg til et freestyle mål. Den er allerede god. Og der. Nej, jeg ramte den lidt forkert. Okay, vi lægger den bare lige op til der, og så. Nej, nevermind. Ej, så misser han. Okay. Det er ordentligt. Det er helt okay. Det er. Jeg tror måske, han manglede boost. Men. Okay. Der, og. Kom nu. Nej, jeg tror, vi ramte den der. Nej, det var bare shot on goal. Okay, nevermind. Skyder han op i luften. Han misser den simpelthen. Op med den der, og rammer min teammate den. Please, en anden. Bare lige gå efter den. Ja, okay. Det er i orden. Ej, jeg skulle have været højere op. Det skulle jeg virkelig. Men det kan man selvfølgelig aldrig vide, når man bare lige hopper ud i den sådan der. Okay, skyder ham der. Nej, han misser. Okay, det er så i orden. Der. Ja. Kom så. Nej, hvorfor mistede jeg den? Ej, hvis jeg bare lige havde ramt den, så havde det været det vildeste freestyle mål. Det havde det virkelig. Vi skal altså lige. Nej, den går ind, den der. Gør den ikke? Nej, det gør den. Jo, det gør den. Okay, vi håber på et indlæg. Ja, den er der. Og nej, hvis han lige havde skudt den ud til mig. Det havde været det fedeste, det havde det virkelig. Lad os lige tage den her. Og så bum. Ja, boost. Ja, nej, så får han det. Nå, vi kan stadigvæk godt lige skyde den ind til dem i hvert fald. Og det kan være, at de kan score i hvert fald. Det kunne de så ikke. Nå, man, vi henter lige boost. Okay, kom så.
Nej, jeg missede den. Øv, altså. Okay, den ligger der, den ligger der. Okay, den er alt for nem, den her. Det er den. Den var lidt for nem, det var den. Men det var et freestyle-mål. Fedt nok. Prøv lige at se der. Jeg hopper op, lige drejer en gang rundt og... Ja, halvanden gang. Næsten. Altså, det var ikke lige frem, fordi det var særlig godt freestyle. Men vi freestyler det. Okay, den ligger bare til ham. Ja, okay. Det var et rimelig easy mål. Altså, jeg tror, vi vinder. Det gør vi. Men vi skal have freestyle-mål. Mål, sagde jeg. Det var ikke det, jeg mente. Jeg mener mål. Hvis han kan ramme den. Please ramme den. Makker. Nej. Okay, den ligger der. Den kan jeg altså ikke rigtig lige freestyle ind. Desværre. Jeg tror lige, vi venter på, at ham der, han... Ja, det er fint. Der. Og så... Ja, og så... Nej, vi får den ikke. Nej, okay, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Kan ham der lige køre op i den? Han bliver på mål. Okay, det er så også i orden. Det er fint. Han spiller bare defensivt. Det er helt i orden. Så skal han selvfølgelig også tage den nu. Nå, han tager den. Okay, nevermind. Skyd den ind over, marker. Kom så! Afsted, mand! Hvad? Nå, han skulle lige have boost. Okay, selvfølgelig skulle han lige boost. Lige når han skal til at tage den. Okay, der... Og jeg har ændret boost nu. Det er jo lidt, selvfølgelig er det det. Den der, den tager jeg ikke. Sorry, jeg kommer til at køre ind i ham. Men jeg ved ikke, om han får mål. Nej, det kan han ikke. Okay, hvad? Den her, den tager vi op af siden der. Ja, og så kører vi op af der. Nej, han var... jeg blev sådan skubbet til af ham der den anden. Så, altså, jeg blev holdt sådan helt op af siden. Jeg kunne ikke rigtig komme over og få den bold der. Der er frit mål her, hvis vi lige kan få lov. Nej, lad nu være med at tage den. Flyt dig. Sådan der. Nej, okay. Vi kan ikke rigtig gøre noget. Okay. Nej. Hvis jeg kan. Det havde været sindssygt. Det havde det virkelig. Men der var ikke noget mål der. Hvad sker der der? Vi skal lige prøve at finde ud af, hvad der... der. Og så... Nej, den kommer til at gå ind. Det var et uheld. Nej, okay, det havde været virkelig, virkelig godt. Jeg troede faktisk, den gik ind, så jeg sådan holdt op med at flyve efter bolden. Så den er rigtig god, den er rigtig god. Nej, så rammer jeg forkert på den. Men altså, jeg prøver virkelig. Jeg kom til at... sådan der. Jeg blev nødt til at skyde den væk fra mål. Det havde været easy mål, det der. Men jeg kom til at... Jeg må simpelthen ikke score med den der freestyle. Nå, altså matchen den slutter nu. Der var ikke noget freestyle til mig. Der var et. Jeg tror faktisk, der var et. Men det var ikke så godt. Men der var et freestyle mål. Vi er inde i næste 3v3. Vi kører med op her i håb om, at de kan skyde den ind over. Han triggede lige sin egen teammate. Okay, vi hakker den til den der. Vi gør sådan der. Nej, okay, der var ikke rigtig noget der. Jeg kunne ikke rigtig gøre så meget. Okay, jeg får lige noget boost der, og så prøver vi lige igen her om lidt. Altså, ja, den er der lidt, men... vi kunne ikke rigtig vinkle den ind. Det var godt nok lidt svært. Nej! Det havde været sindssygt, det havde det virkelig. Okay, kom så der. Nej! Jeg prøvede lige virkelig at få den op i luften, men det er godt nok svært, synes jeg. Okay, den kommer ned mod angrebet nu, og jeg håber lidt... den er bare ikke rigtig op i luften. Der er ikke rigtig noget at gøre, og han misser den der. Okay. Skyder han ind over? Ja, nej, den var tæt på ellers. Det var et godt forsøg. Vores ene teammate er livet. Fedt. Okay, kom så. Nu er det simpelthen et indlæg, som... Nevermind. Okay, nu ligger jeg simpelthen et indlæg til mig selv her. Jeg prøver i hvert fald på det, og der... Nej! Så misser jeg. Okay, vi bliver nødt til... Nevermind, der er ikke rigtig noget at gøre. Det bliver godt nok svært, det her, hvis jeg skal lave indlæg til mig selv. Okay, den her, den er der. Den er der simpelthen. Jeg fløj for højt. Nevermind. Okay, kom så. Der! Ja! Kom så! Nej, jeg fløj for højt! Men den går ind alligevel. Nej, det gjorde den ikke. Det var ellers tæt på. Okay, kom så! Jeg missede. Okay, den går altså ind, den der, men Vent, hvorfor scorede jeg? Hvad? Hvorfor scorede jeg på den der? What? Det fattede jeg slet ikke. Prøv at sige, jeg skyder der, ikke? Og så fatter jeg ikke, fordi de der, de rammer den jo. Det var de andre. Det var altså mit mål, og det var ikke rigtig ligefrem et freestyle mål, tror jeg. Vent, var det ikke lidt det? Jeg ved ikke helt, om det var... Nej, det var det nok ikke. Jeg skød den bare op i luftet, ikke? Og så rammer jeg ikke rigtig efterfølgende. Så det var lidt mærkeligt mål, det der. Kan han få den ind over? Kan du godt? Hvorfor kører han ikke op efter den? Okay, det er lidt mærkeligt, men ja, det er i orden. Kom så! Ja, der! Nej, jeg misser mig! Jeg er så dårlig til at freestyle! Virkelig, mand! Okay, næste 3v3 match. Alle kørte ind mod midten for at tage bolden. Okay, alle på... Altså, vi spiller 3v3, og alle tre kører ind. Hold op. Ingen defenders, alright. Men prøv at høre, det er lige meget. Altså, det er ikke ranked, så whatever. Hak den ind over, please, hak den ind over. Prøv at høre, skal jeg bare flyve nu? Nej, det skal jeg ikke. Måske skulle jeg have fløjet der. Nej, det er lige meget. Whatever, det skulle jeg ikke. Jeg kører tilbage. Okay, kom så. Der, ja, og... den er for lav, tror jeg. Ja, der er ikke rigtig så meget at gøre der. Eller ikke for lav, altså, jeg mener, den kommer ikke sådan så langt frem. Det var det, jeg mener. Okay, den her, den kan være god, hvis det lige... Den er fin, men... Nej, den er ikke fin. Altså, jeg kunne godt ramme den, men det var ikke fordi, at jeg havde en chance for at score på den der. Kan de gøre noget her? Han gør noget der. Jeg skulle ikke have hoppet bagud. Det er faktisk fint nok. Whatever, den gik ikke ind alligevel. Okay, den ligger her i midten, og de skyder den ind over der. Kan de ramme den igen? Det tvivler jeg lidt på. Men måske de kunne få den ind over. Kom så, et indlæg til mig. Ja, det er fint. Nej, han skyder den over i siden. Okay. Kom så, ind over. Ja, Nej, never mind. Kom så. Nej! Jeg er så dårlig til at ramme freestyles. Okay, den ligger
ligger der nu, og den bouncer sig. Åh, oh, hold da op. Okay, han ramte en aerial. Kommer den ind over? Ja, den er der, men jeg tror ikke... Nej, never mind. Den kommer ikke helt ind over. Okay, den ligger der bare til mål til ham, og så... Okay. Okay, den her, den bliver... Altså... Ja, den var dum, men ja, det gør nok lidt svært, når jeg ikke rigtig får nogen indlæg. Oh, der er et indlæg der. Der er et indlæg der, og så... Nice! Okay, jeg ramte den, men prøv her, det er mega, mega svært at sigte, når man freestyler. Og ja, freestyler ikke særlig godt, så ja, I må ikke blame mig. Der, og der... Nej. Okay, den kom op i luften der. Hvorfor kører han ikke med videre op? Det var lidt mærkeligt. Han kører bare tilbage, efter han har skudt den op i luften. Og okay, ja, og har min teammate den. Jeg skal ikke rigtig regne med min teammate. Han ramte den. Okay, godt nok. Jeg tror, jeg bliver her, og så venter vi lidt på, at den... Ja. Det er rigtigt. Ah, 6 sekunder, 5 sekunder. Okay, kan vi gøre det her? Det ved jeg ikke. Nej, det kan vi ikke rigtigt. No mind, det kan vi ikke. Der er ikke noget at gøre her. No mind, den er tabt. Let's go, næste game. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre, fordi jeg får altså ikke nogen indlæg. Og ja, vi kan ikke rigtig lægge den op til os selv, medmindre vi gør eller noget sådan uventet. Prøv at se det her. Altså, vi får et gratis mål her, ikke? Men vi kører den lige herud, for jeg må altså ikke... Altså, jeg skal freestyle, ikke? Men altså, vi kan ikke rigtig lægge den op til os selv. Det er godt nok svært i hvert fald, når der er 3 på banen. Eller der er mere end 3 på banen. Oh, kan vi gøre noget her? Det kan vi godt. Nej, vi kan ikke rigtig flyve videre på den. Det var min... Oh my god. Altså, hvad sker der for det der? Hvorfor? Nice shot. Thanks. Det var ikke rigtig mening. Det var faktisk et uheld. Det var... Altså, jeg ville have flyet videre på den, men det fik jeg ikke lige lov til. Jeg ved godt, det er mærkeligt sådan at brokse over mål og sådan noget der, ikke? Men ja. Oh! Okay, hvis den går ind, det gør den ikke, no mind. Jeg ved godt, det er mærkeligt at bokse over mål, men det er jo sådan set en freestyle challenge, det her. Så jeg prøver virkelig alt, hvad jeg kan for at få freestyles, og ja, jeg kan ikke rigtig gøre så meget andet, end det jeg gør. Men det er lidt nederen, når man ligesom misser et freestyle og sådan noget der. Det er virkelig ikke sjovt, og jeg ved godt, man ikke normalt skal bokse over mål, ikke? Men ja, det gør jeg lige i dag. Ej, jeg kommer til at score igen! Ah, men jeg kommer til at score hele tiden! Hvad? Ej, I kan lige få lov til at se det her. Prøv at se, jeg kommer bare til at gøre sådan her. Jeg vil lægge den sådan ind til mig selv. Så jeg gør bare sådan der, og så bum, så scorer jeg på det. Altså, det er ikke engang med vilje det her jo. Okay, kom så. Åh, jeg kommer til at lægge den i midten. Åh, mand, vent. Vi kan stadig gøre noget, men det gør nok lidt svært, når han kører ind i mig der. Vi afventer. Det gør vi ikke alligevel. Vi skal have noget boost, og han skal please ikke lige tage den anden også. Det behøver han ikke lige. Okay, godt nok. Vi laver noget dribling her. Det må jeg ikke. Jeg må ikke lave noget dribling. Altså, jeg havde ellers også kunnet score på den der. Altså, vi spiller også casual, så whatever. Okay, kan jeg gøre det her? Kan jeg? Han rammer den igen op ad væggen. Okay, vent. Never mind. Kommer han ind over? Jeg er ikke klar på den vinkel der. Det var mig, der skød den der. Okay, han skød den direkte til mig. Det var... ja, fair nok, men jeg var ikke lige klar på det. Okay, den kommer der op af igen. Hvad kan jeg gøre her? Jeg ved ikke, om jeg kan gøre andet end bare lige at prøve at skyde den op af her. Og så prøve at... Nej, jeg er ikke rigtig klar på den der. Den kommer alt for høj fart. Please, læg den ind over. Please, gør det for min skyld. Kom nu. Ja, og der. Nej, prøv at høre. Altså, den skal lige ind over på en ordentlig måde her. Og så der, hvorfor... Okay, never mind. Jeg skød... Altså, det var min fejl, det der. Jeg kom til at skyde ind i ham, faktisk. Det er... sorry. Det er mig, der skal sorry. Okay, ind over... Ja, den kommer... den kommer til et indlæg, gør den ikke? Kommer den op i luften? Det gør den ikke, nej. Okay, hvad hvis jeg freestyler på den der, måske? Ja, vi freestyler på den, og så går den død nu. Okay. Nej, vent, det er overtime. Vi kan lave freestyle-mål nu. Jeg har den. Jeg skriver, jeg har den der, og så... Sådan der, og hvor er den sidste spiller? Han er ude til boost, det er også Jordan. Det kunne han godt nu, men han var lidt langsom til det. Han var lidt langsom til at komme tilbage på mål. Okay, sådan der, og vi... vi kører op nu. Vi kører op nu her, og... Nej, jeg skulle have været hurtigt op. Jeg havde predicted, at han ville få den op, ind over. Men vi var ikke lige klar på den. Nå, de scorer nu. Never mind, vi tabte. Sådan er det. Vi er på vej ind i en 3v3 igen. Imens så kan jeg lige øve min air dribble her. Sådan der, og så den failede lidt. Never mind. Okay, vi er på vej ind i en, der lige er startet. Og hvorfor starter jeg hernede i vores mål? Okay, det er fint nok. Det er okay. Der, og så ind over med den. Og så, ja, det er fint. Og sådan der, videre til ham. Never mind. Det klarer han ikke så godt. Det kan være, han ikke havde noget boost. Det må nok have været derfor. Lad os lige smutte tilbage på mål. Og stå lige her og se, hvad der sker. Der sker ikke rigtig noget. Okay. Okay, den kan være god, hvis ikke de ramte den. Okay. Og de scorede selvmål, eller hvad? Men jeg scorede! Hvad? Hvornår scorede jeg? Hvad? Der! Scorer jeg der? Mener de det? What? Okay, prøv at se, hvad de laver. Så scorer de seriøst bare selvmål. Og ham der, han rammer... No. Okay, det var derfor, det var mig, der scorede. LOL. No way. No way, jeg får sådan en mål. LOL. Okay. Den kan være god. Please bounce, please bounce. Nej. Okay, der. Og... Der. Og så... Nej, vi var ikke lige klar på at skulle komme rundt om den sidste. Kommer den ind over? Den var jeg klar på. Den der er måske... Vi er klar på, men ikke så meget igen. Okay, kan den komme op i... Ja,
Der. Og så bounce igen. Og så bounce igen. Nej, så rammer han den. Den havde ellers været helt perfekt, hvis han ikke lige havde ramt den der. Men selvfølgelig rammer han den. Det er hvad der sker. Lad os prøve igen. Nu kommer han altså op til et angreb igen. Gør han ikke det? Jo, det ser sådan ud. Han misser. Kan ham der køre for den? Ja, og den skulle jeg have været på. Men jeg var lidt bange for, at han ikke vil. Okay, den går ind. Ja, fair nok. Det er et meget fint mål. Det er det. Den kommer ind. Kom nu. Nej, jeg prøvede at predict den, men vi scorede der alligevel. Det er fint nok. Det var bare ikke et freestyle mål. Okay, kan han skyde den ind over? Kan du gøre det? Ja, den er fin. Ikke ram. Åh, kom nu. Ja, vi fik et freestyle mål. Det var virkelig dårligt, men det er okay. Jeg freestylede, og de skulle have en nice shot. Vi skulle have thanks. Prøv lige at se. Okay, altså freestylen, den fejlede ikke noget. Vi kommer lige et par gange rundt og sådan noget der, og lige laver et eller andet sejt vending, som ikke bare er sådan standard freestyle. Det så meget godt ud. Den var ikke så højt op i luften. Det er sådan lidt nederen. Det kan jeg ikke lide. Det var ikke så høj hastighed eller noget som helst. Hvad var det? Det var nok en 3 ud af 10 freestyle. Det var en freestyle, men det er ikke ens betydende med, at det var et godt freestyle. Okay, kan vi gøre det her? Og nej, never mind. Vi var tæt på ellers. Vores teamspiller scorede lige selvmål. Det er prøv at se. Det ham der, han skød selvfølgelig ind over der, ikke? Men prøv at se det der. Bum. Yes. Fedt. den ligger godt ellers. Den ligger rigtig godt. Han rammer den. Okay, kan de lave et indlæg? Nej, det kunne de ikke. Kan ham der lave et indlæg? Kan han gøre det? Kom nu, kom så. Så er det afsted. Ja, det er fint. Jeg scorer ikke på den der. Det har jeg ikke tænkt mig at gøre. Det var ikke et freestyle. Det er til gengæld et freestyle. Nej, jeg skulle have ramt den igen. Okay, jeg kan det mindste skyde den ind over her. Der. Og så kan de måske bare lige score eller sådan noget der. Jeg kan ikke rigtig lave en freestyle på den højde der. Ja, de scorer simpelthen. Okay. Nej! Jeg looper den forkert op, og så hopper jeg for tidligt. Okay. Ja, jeg bliver rigtig meget kørt ind i. Men det havde altså været et mega godt indlæg, hvis jeg bare lige havde taget mig lidt sammen der. Det kan være et rigtig godt indlæg. Nej, jeg skød den for meget over i siden. Okay, ja. Ham der, han scorer simpelthen. Never mind. Så bliver jeg kørt ind i. Prøv at høre, det havde været perfekt. Den ligger perfekt lige der. Altså, det gør den virkelig. Altså, skal jeg freestyle på modstanderens mål? Jeg prøvede at freestyle på mit eget mål der. Det gik ikke så godt. Drenge og piger, jeg tror simpelthen, at det var alt for de games, som vi tog i dag. Vi har taget sådan 6 games eller sådan noget der, og vi har fået freestylet en del. Jeg har fået ramt nogen mål, men det var ikke ligefrem alle, og jeg skal godt nok lige øve lidt mere freestyle. Det kan jeg godt lige. Det tror jeg skal have gjort. Men jeg synes faktisk, det gik okay. Vi fik nogle forskellige vinkler, og vi fik freestylet lidt, og det var grinerne og sådan noget der. Jeg har faktisk lavet jer en lille ting i den her video her, og det er, at vi lige går ind i mine settings og tjekker mine settings ud. Så vi hopper ind i settings. Vi kan se gameplay. Det er der ikke så meget værd, tror jeg. Vi hopper ind i camera settings. Det her, det er simpelthen mine camera settings. De ser sådan her ud. De er mega nice controls. Det er sådan her. Det er sådan noget sensitivity og sådan noget. Jeg tror, det er meget basic controls. Interface, jeg ved ikke helt. Altså, I får lov bare sådan, I får bare lige lov til at se dem. Video settings ser sådan her ud. Jeg har slået bloom fra, lens flares, motion blur og weather effects fra, fordi dem kan jeg ikke så godt lide. Alle de andre, dem har jeg slået til. Det ser egentlig bare sådan ud. Audio, det er lidt lige meget. Chat, det er lidt meget. Extras, det er lidt lige meget. Det er egentlig camera settings, som I nok gerne vil se. Dem har jeg i hvert fald til at se sådan her ud. Det er simpelthen mine settings, så hvis I gerne vil have mine settings, så ser de sådan ud, og I har lige fået lov til at se dem i hvert fald. I hvert fald, tak fordi I har set med i den her video her. Hvis I godt kunne lide den, og hvis I gerne vil se mere Rocket League på kanalen, så smid gerne kæmpe like på videoen. Hvis I er nye på kanalen, så skriv jer ned og abonner. Det vil være mega fedt at have jer med. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej hej!